Halløj, og velkommen til. I dag, der havde jeg en rigtig, rigtig god idé på papiret. Det var, at vi skulle harpuner, og så skulle vi shockwave folk. Ikke shockwave, så skulle vi shockwave hen på folk. Harpun dem ud af en tank og tage den og joink den. Det var det der pointen. Men i dag var den mest skuffet dag nogensinde. Altså, jeg ved godt, man kan ikke bygge, så allerede der blev det mere skuffet. Men, altså, der var folk overalt hele tiden, og når vi havde en harpun og shockwaves, så sad folk ikke i tanks af en eller anden grund. Det gjorde det ikke. Men de gange, hvor vi ikke kunne finde en harpun, fordi den er pisse rare åbenbart, den er virkelig svært at finde i de der tønder der, så sad folk i tanks. Så det er sådan enten eller. Det var meget få games, vi havde, hvor vi faktisk havde en harpun, hvor folk var i tanks. Det var vildt skuffet. Og der var folk, der var, altså, hvad skal vi komme i fight, så var der fire hold, der stod og skød på hver sin bak nogle gange, og altså, det, jeg ved godt igen, det er skuffet, fordi at, ja, man ikke bygge, så man kan ikke sådan bygge en væg. Men sådan har det bare ikke været de andre dage. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker i dag. Og det er det mest skuffet, jeg nogensinde har prøvet. Men det gik til sidst, trods det også var skuffet. Så ja, det var en krisdag, vil jeg sige, og det, ja, det, ja. Ja, I får det at se her. Ja, det er lidt små svært. Vi skal selvfølgelig være på enemy. Nej, jeg tror godt. Fuck. Skal man om bagved? Jeg rammer dig. Okay, godt, det kan godt være en, jeg skal være på enemy team. Jeg prøver lige. Hvordan fanden skifter man hold? Ja. Det var lækker. Det var godt nok. Ja, det er ikke. Ja. Okay, så prøv lige at sætte op igen. Hvorfor kan jeg ikke se min inventory? Det ved jeg ikke. Okay, prøv lige at dreje lidt. Kig den der vej, ja. Okay, bagfra kan man godt. What? Okay, så ja, så kan man godt op fra. Jeg tror bare, man skal være lidt heldig også. Men det er også, ja, det er en del af charmen, at det skal være lidt svært. Nå, er det tirsdag, man kan bygge igen? Ja, det tror jeg. Det kunne være sjovt, hvis de lavede det her sådan en game mode. Ja. For det er nogle gange, altså, det, hvis man lige har brug for... Jeg tror ikke, der er nogen, der spiller det. Jo, det tror jeg. Altså, det er virkelig, det er for meget positiv respons for mange, det der med, at man ikke kan bygge. Nå, det synes jeg er mærkeligt. Ja. Derfor det skulle være sådan en tredje game mode, så folk, der gerne vil det, så kan man også godt. Ja. Hvis man lige, så det går rigtig dårligt en dag, om hvis man bare ikke kan vinde, så kan man bare gå ind i det, hvor man kan bygge, finde en tank, og så får man lige lidt spirit igen. Det er smart. Hvad får vi sammen, der styrer? Der er en tank, der kører noget, kunne du? Hvad er det? Det er DOS. Ja. Det vidste jeg ikke. Hvorfor er der en tank her? Jeg ved heller ikke. Det er spændende. Kan man godt få Puna i Kista, kan man ikke? Jo. Godt. Jo, det kan man da i hvert fald, let's go. Jamen, det er godt på standen, fordi når der er bots, der kører i den, så vil jeg jo kunne jønge dem ud. Altså, man kan godt gøre... Altså, jeg kan godt lige prøve det, lige for at se, hvor nemt det er for... Jeg tror, jeg har fundet bot, venne. Nej, det er ikke bot, venne. Jeg er lige chokket lidt væk, fordi jeg... Han laser lidt, vil jeg sige. Jeg nu skyder på dem, og det ser ikke ind igen. Det skulle man tro. Nej. Jo. Den ene gør. Oh, okay. Hvis man skyder den der, ikke også? Og så... Ja, det kan man godt. Okay, yeah. Okay, super. Noteret. Men vi bruger ikke den der. Det synes jeg også. Men det er bare for at se. Okay, det kan man godt. Jeg rammer alt her. Nok. Et liv. Det er også. Crack. Jeg skulle ikke have overlevet det der. Yes. Så står tanken bare der, der er ikke nogen, der har taget den. Nej. Så er det jo ikke nemmere, Jørgen. Nej. Vi gider folk ikke køre tanks. Åbenbart ikke. Nu tager vi den. Fordi... Kører vi den ind i zonen. Ikke folk, men... Ja. Præcis. Lige parkere den herinde. Og så kommer nogen og tager den. Hvad fanden lav? Yes, ja. Dalens light. Ja. Nu er det ikke. Kommer en eller anden. Laser. Nice, okay, super. Vel, og det var dig. Nej, det var dig, tog den. Nogle andre. Hvor fuck. Der var lige to andre, der stod der. Det blev skudt på to sider af. På shockwave. Nå, det er lige nu. Og skynd dig. Så. Ja, nok trust. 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 Det er nok... Mest kalkuleret, jeg nogensinde set, faktisk. Kan vi jobbe ikke? Jeg er på sådan en. Men altså, to be honest... Og så er også nogen på et hus bagved. Der kommer...
der sidder på nogen der. Ja, men derfor går det hele lidt, det der problem. Hvorfor er der ikke nogen af dem, der har en tank? Ja, det er også lidt, det er også lidt crazy, faktisk. Hvor sidder den her? Hvorfor sidder der også en her? Det er lidt kritisk, det her. Der gider folk at få et free win og tage den tank. Ja, det synes jeg også. Det var lidt dårligt. Oh. Ja, det er godt. Ligegyldigt. Nå, den også. Så kører du ham bare ind til de andre. Ja. Jeg kender mig aldrig. Trust. Løb. Hvorfor er det ikke, det forstår jeg heller ikke. Altså, det giver ingen mening, hvorfor der ikke nogen i en tank. For der er ingen af dem, der har en tank. Der Nej. Jeg holder en tank ind i Rocky. Ja. Det skulle sgu da købe myndemand, der kan gøre den. Okay. Holy shit. Du er ikke alene. Det er jo altid noget. Hvis jeg er stadig shockwave, så har pungen. Wait. Jamen, der er bare ikke folk i en tank. Nej. Der er mangel. Der var lige en fugl, der forsvandt ud i ingenting. Den blev mindre og mindre, indtil den forsvandt. Men hvis de går indenfor... Du går ind og åben døren. Okay. Jeg nader ind, så. Det er plåget der, igen. Der er også en oppe på bakken over. Der er åben. Der er en oppe på bakken over. Ja, det er fint. To. 100 på den ene. Hvad står oppe? Åh, det er oppe. Ja, der var et hånd, jeg fik også et. Nej, så kommer I med. Der ligger en nok der. Der kommer flere. Ja, det gør der lidt. Ah. Oh, altså, what the man? Og resten af vores solos nu. Hvorfor er der ikke nogen i tanks? Altså... Det var bare 0 tank game, det der. Ja, det var det. Oh my god. Vil du ikke ramme? Jamen, der var ikke noget kryds, men så ramte den alligevel egnet. Så det er jo faktisk spillet, der skaber mig der, synes jeg. Han er hoppet ud. Ja, yeah, der er ulv. Ej, det er lidt... Gå lige ind i sengen igen. Han er hoppet ud af sengen. Ja, yeah, det er jo... Altså, det er godt nok akavet joink, hvis det er. Nu så skyder jeg lige på ham. Panikker han. Ja, så går han ind i sengen. Og så skal vi lige have skudt det der... Der er også en bag mig. Og der er der også. Jeg bliver kørt ned. Jeg er død. Jeg er inde. Jeg er joink. Okay. Jeg prøver lidt... Masser. Ja, yeah, vil du være, det er som om, at... Hvor der kommer ild nu også. Hvad fanden sker der? Hvad? Du løber bare. Jamen, jeg fandt det, jeg kød. Ah, nice. Den bakker væk. Hvad fanden sker der? Hvad er det, han laver? Jeg ved ikke, hvad han laver. Altså, hvorfor det er solos, du har tænkt? Jamen, jeg ved det heller ikke. Der er bare ingen, der sidder i den. Det er så mærkeligt. Ja, lidt. De hopper ud! Jamen altså, hvad fanden laver folk? Over nordvest. Nå, jeg ser. Det er fordi, de sidder først. Åh. Oh. Okay, så er det okay at hoppe ud. Nej, men de ødelagde tanken. Der er en mere. Jeg tror, det er fordi, de vil have en ny. Cracker. For mig. Kommer. Helt low. Do. Hans? En til. Oh. Yeah. Ja, den ene er nok. Der er splash, hvad du kan... Brug dem på mig. Kan du også. Cracker. Ja, et op i. Nice. Den er... Ja. Yeah. Den er ikke god at... Man skal tage sådan tæt med den her ranger. Ellers kan den ikke rigtig så meget. Nej. Au, au, au. Væk. Helt op på UFO, når jeg kan ikke se mig henne. Og der kommer en mere. Nej. Kort fucking to animatøser, altså hvad fanden? Hvorfor er folk ikke videre til tanks? Hvorfor hopper... Altså han der, han hopper ud på den sted. Men altså, det er jo skuff, det her. Hvorfor er det folk ikke... Altså, hvis vi ikke havde lavet tanks, så havde alle bare sådan tanks. Men det er det. Der er barrels herovre. Hvad er det, hun lander herovre også? Nej, what? What? Morgen. Her over ved mig, hvor jeg vil lande, for jeg vil tage nogle barrels. Så er der fandme også en person, der lander herovre. Er to lander herude? Hvad? Hvorfor? Hvorfor lander der to her? Altså, hvad? Og de har fået shotgun, jeg har fået en AUG. Jeg lander kun fordi jeg er ude af barrels, så tænker jeg, hvordan er pungen. Hvorfor lander der to mand herude? Hvorfor er pungen så sjældent? Jamen, jeg ved det heller ikke. Det er lidt dårligt.
Ja, faktisk. Kan jeg jo komme op her? Jo. Jeg vil bare lige hurtigt op i vandet. Er der en god anden der? Nu. Okay, den nåede så smadret mig rigtig meget inden, så det er lidt uheldigt. Ja. Jeg har bundet ham ud. Ja. Åh, oh, ja, okay. Cracker. Han skal sætte sig ind. Han kan skyde. Så får du bare afstand. Ja, ja, ja. Så får du bare afstand. Jeg er låst. Ja. Hvorfor kommer der altså så lykkes det lige, så kommer der et hold med... Jamen, hvem dør nu her på en, eller... Why? Og hvis der stander et helt hold der, så bliver jeg sur. Der er en, der har en lav landing. Du lander ikke dernede, vel? Mate. Jo, han går for tanken med det samme. Du lander ikke dernede. Det gør han fandme. Hvorhenne? Hernede, hvor jeg vil lande. Hvorfor lander... Og der er en i tanken. Jamen altså, der er to mand i tanken. Ja. Yeah. Yep, let's go. Pok, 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 pok. Jeg er død. Ja, for da de har taget tanken, og ham der har landet derovre, jeg vil lande. Jamen altså, hvad fuck er det her? Altså... Så når man ikke har en harpoon, så vil folk gerne have en tank. Nu er de repairet i den, tror jeg. Og så er nogen oppe og skyder ned. Jeg kan bare kravle over til dig. Nej, det er, fordi det er nu, der er nogen oppe på spaceshipet, som også først om. Nå, man altså, hvad fuck er det her? Det er simpelthen HIV positivt, vil jeg sige. Det er AIDS. Hvis han skyder den her puni, så bliver jeg faktisk lidt irriteret. Men det gør han ikke, for hvorfor skulle han? Okay. Læser så much. Altså, folk nogle af de der AUG'er, det er voldsomt. Så er det jo spændende, om folk sidder i tanks, eller om vi finder, at han har pulen af shockwaves, og folk ikke sidder i tanks. Ja. Yeah. Det er sådan en enden ender. Enden det, sidder folk i tanks, og så har vi ingenting. Yep. Hvad fint, er det? Jamen, jeg glemte lige at gå ind. Han er så lort. Nice. Okay. Måske det er en AI, der sniper dig. Det var en AI, der sniper dig. Kræftet må hølle. Ja, det kan de så... Det er så nice nok med det bedste. Ja, men jeg leder. Og vi skal ind i zonen. Jamen, så lad gå da. Studenter, bussen! Jeg kigger ikke før dem. Det er rigtigt. Cracket. Nej. Jeg har den her. Ja, det er cracket. Så sidder han lå. Ja, han kan ikke ramme. Jeg kan ikke skyde ham. Før, det tæller lidt som Jørgen. Han dør. Nå. Jeg ved ikke, hvor den anden... Næh, det er længe hjemme. Hvorfor? Så er du oppe. Er vi på den? Men altså, hvorfor? Der er også en close. Au. Der står to mand op på den der, og bare rammer som... Altså, jeg ved ikke, hvor så godt. Hvorfor? Det er ikke ham. Jo, det er ham, der nakker mig. Men der står to mand op, og de rammer bare som guder, mens de er deroppe. Altså... Jeg tror ikke, at jeg... Det er faktisk en tilsyn lige nu. Ja. Det er virkelig et lortspil lige nu. Det er helt vildt. Der er flere shockwaves. Der er ikke så meget andet, nej. Yep. Oh. Jamen, præcis. Ja, altså, det er helt voldsomt. Ah. Ja. Nice. Altså, hvad... Jo, nej. Ja. Jamen, det er så hyggeligt at smelte lige nu. Det giver ingen mening. Han rebooter. Okay. Ikke jønk, så. Det tæller også som lidt som en jønk. Det går, at det ikke er med harpoon, men altså, det er bare lidt af jønk. Ej. Okay, så tæller det ikke som jønk.
Jo. Ej, det er godt. Der er Landus. Det var det. Der kommer en anden en. Der kommer ting. Ja, perfekt. Okay. Jamen altså, det er jo totalt ikke joink det her. Jo. Big joink. Ja. Yeah. Det er som om vi mister begge tanks på den. Ja, yeah, og der er nogle andre også. Jeg er til at stå inde på kummen. Den forsvandt. Det er meget kritisk. Altså, Hvad fuck sker der? Spil! Men altså, det er kritisk, det vil jeg sige. Hvis der? Jamen, så må jeg jo løbe rundt om. Hold op herovre. Ja, men det var det andet, var det meget nemmere. Jeg kan lige se, om der er en harpun, den her. Nej. Når du hopper ned her, du kan løbe op her. Ja, der ved siden af, ja, det fandt jeg ud af efterfølgende, men altså, det er jo ikke... Ja. Nå. Du kan også løbe op her. Okay, mister fuld af gode idéer. Ja, nu hopper de ud. Jamen, putt sådan noget, så har den. Wow, episk joink of the century. Jeg har den. Joinket. Kæft, du er dygtig. Ej. Ja, kæmpe godt joink. Det er kritisk. Ja, altså, vi har været dem, kan man sige. Havde din harpun? Nej, det havde din. Tror jeg ikke. Ej, det er så må du sige, jeg en ny tank med fuel. Det var ærgerligt. Det var... Det er alt, det var på vej, det der. Så nu finder vi lige en sådan en... Ja, nemlig. Vi har ikke en harpun, så det var smart. Jamen, det finder vi. Først dagen, vi ikke finder en harpun. Det tror jeg faktisk aldrig, vi har prøvet, at vi ikke har fundet. Jeg er ikke fan af dig. Jeg kunne bruge alle mine chokvæs, men det er nok ikke worth. Oj, da fuck. Oh my. God mand. Ja, det er fint. Jeg kommer over til dig. Jeg kommer over til tanken. Jeg går over, jeg tror, du gerne vil være med. Ui, så må de lade være. Ha' din abu! Nej. Så skal vi befugt med tank. Tanke. Okay. Super. Nå, okay. Den er svandt. Jeg kommer lige her. Denne. Kom ind. Der er en. Jeg står på bakken, han rammer rigtig godt. Snoppet. Jeg kan se det ud. Jeg vil kun få flere sider af. Jeg står en op på den bakke, Yeah! Se, selv med tanken, så er det også godt, åbenbart. Åh, kan du skubbe mig væk? Nå, hør jeg nu. Yep. Lad os stå nu på hver sin bakke og kigge på os også. Jamen altså... Altså hvad? De skyder ikke på hinanden. Ikke på hinanden. Nej, men det er nok fordi, at vi sidder i tank, det tror jeg lige. Men... Nej. Hvad fanden? Ej. Så sådan går det, når man... Og de var på hold. De er så op på hver deres bakke, men, og de er på hold. Nå. Nu er der nogen på dem, jamen, og... Nu, jamen, så lærer det. Alt but your mom. Okay. Altså, ja. Det er også lidt som om, at alt er imod. Ja, lidt. Men det er også ligesom om, at så er det lige meget om, vi har en. Så kan vi ikke holde med, hvad en tank. Eller hvad med jørgen for bots. Der står en tank igen. Hvorfor går folk ikke i tanksene, når det er, at vi har det, vi skal bruge? Folk er ja, så mærkelige. Jamen, det giver jo ingen mening. Så må vi jo jørgen, fordi det er jo jørgen for din mødste stille. Oh my god, det er dårlig jørgen. Men det er jørgen. Du sætter dig bare ind, men det fik jeg ikke. Brug det. Så kommer tanken. Okay, så er det nu. Jeg skal ind og have pumpen. Jeg prøver bare at gå. Ja, fint. Nej, ikke helt. Hvorfor er det så svært? Au, jeg er dum. Ved du hvad, det tæller det her. Han prøver at heal. Det tæller. Jeg ramte ikke med harpunen, men det tæller. Hvad er det, der sidder en eller anden bakke? Og derovre. Altid dig. Jeg teamer lige lidt. Ja. Det er ligesom, man er en dårlig chauffør end dig, i hvert fald. Han kører der.
Nå, det er ham, der smutter. Okay, fair nok. Altså, hvorfor er... Hvorfor er UG'er sådan nogle laser? Hvorfor er det, der kommer 30 hold, altså? Jamen, det ved jeg heller ikke. Der kommer sådan en tank mere. Ja, det giver ikke mening der. Jeg forstår simpelthen ingenting. Hvor går der en AI der? Ingen kan bare vinde, når vi prøver. Jeg prøvede at ramme ham der på hunden, men det lykkedes ikke. Vil jeg sige. Nej, men altså, hvorfor er der så mange hold hver gang? Ja, det ved jeg heller ikke. Og det er bare rotter, der sidder i buske og gemmer sig. Jamen, vi sidder i en tank, så vi kan ikke sige sådan. Eller det gør vi nogle gange. Vi kan ikke sige så meget. Jamen, jeg vil hellere sidde i en tank, end vi sidder i en buske og gemmer. Nu synes jeg, du trash-talker mig lidt, fordi jeg går lige til buske. Okay, jeg kan godt mærke, det bliver ikke i dag med de her puner. Det bliver en anden dag, hvor folk kan bygge. Så kan jeg godt tro også, det er en sjovere, og så kan man bygge sig af, hvis man fejler. Så ved du, okay, vi tager bare en tank og vinder. Fuck it. Ja. Fuck it, det kan vi ikke engang lige. Jo, vi har prøvet på det en gang, sådan rigtigt. Det kan vi godt. Yep. Jeg tror aldrig, det er gået bedre, faktisk, så... Jeg vil heller ikke prøve jøring med. Det bliver en anden dag, kan jeg godt mærke. Ja, nu vil jeg gerne bare det år. Altså bare vinde og blive færdig for holy shit. For ja, det er kun ligger den til, at jeg ikke finder mig kørt på. Du kan lige køre den her over, eller så har du bare droppet. Jo, glem at ramme dig. Hvorfor rammer de så godt? Jeg er der, tror jeg. Jeg kan fælde en spørgsmål, så kan jeg godt være, at jeg lever. Et OB, den ene. Fuck, hænger jo. Åh, nice. Så er den anden low. Den er lige ved dig nu. Nice. Jeg bliver laset af AUG's konstant. Jeg ved ikke, hvad der sker. Åh. Hvad er det, Darko, mand? Hvad fanden sker der? Cracker. Han er hvid her. Et liv. Jamen, jeg kan bare ikke ramme. Det er uheldigt. Gase 4 skader meget på tanks, egentlig. Ja, virkelig. Lad nu være, Vatner. Please. Han er død. Øj, jeg skal droppe. Push up, please. Han er død. Var Quark, eller hvad? Ja. Okay, nice. Ja, han er død i zonen, eller ham der? Lægger loot? Nej, det gør den. Nej, han er stadig deroppe. Død. Der var en til at droppe. Der er også en tank, der kører foran og sådan noget. Ja, der er noget punet, ja, lækker. Jeg har to shockwave. Ja, det går godt. Den er meget low. Nej, den går i stykker der. Ja, det gør den også. Der sidder en bag tre her. Død. Nice. En til at løbe derovre. Jeg er hvid. Jeg er low. Kan du komme væk? Au. En i busken. Nej, jeg har ikke noget at komme væk med. Det er lidt kritisk. Ja, jeg skyder bare lige på omholderen. Okay, så han er cracked. Han er meget low. Fuck, han er sådan noget vand, der sten nu. Nu er bare så stuck. Jeg har en shockwave, så... Oh, fuck! Der kommer nogle... Det er det, jeg har aldrig oplevet noget så skuff. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad der sker. Er det en solo, der kommer der op eller hvad? Jo. Men så er han i shockwave, eller hvad? Og så er han væk. Jep. Jeg nåede ikke engang shockwave, fordi jeg blev laseret inde. Det er bare ikke tidspunktet, men hvad han vil pære, tror du, nu? Nej! Men jeg ved ikke, hvad der får. Altså, det... Hvad siger jeg? Må du meget gerne close op den her, så vi kan sige, så vi done, for jeg har aldrig... Altså, oh. Nej, okay. Super. Nice! Det er dig, men du... Nej, det er tre solos. Er det ikke tønder dernede? Kan du nå dem? Og du hører, det kommer op igen. Nevermind, det kan du. Det er en mod en. Let's go. Okay. Ud i zonen med ham. Jeg er kastet, men det var vent. Han er lige der. Ham med boomsniperen. Nice! Let's go! Okay. Fuck it. Jeg er glad. Jeg har aldrig oplevet så skuffet før. Altså, det er jo voldsomt. Altså, hvad der foregår i dag? Alle andre dage har bare været chill. Uanset om man var i en tank eller ej. Altså, det sidder mest, når man var i en tank. Men stadigvæk. I dag er det lige... Altså... Er de buffet af OG eller sådan noget? I don't know. Altså, det er virkelig, virkelig voldsomt. Holy shit. Jeg...
Return to Lobby, Alt F4. Ja, det er nok meget godt, i hvert fald lige for i dag. Sådan ja. I dag er ikke lige vores Fortnite i dag, det vil jeg sige. Det er sabt med noget specielt, det er i hvert fald noget, der er sket i dag. Ah, det er voldsomt.